Jeg skal være din nye kollega, og her er hvorfor. Mit navn er Lasse Hall. Jeg er 30 år og bor på Nørrebro. I 2022 blev jeg færdiguddannet i medieproduktion og ledelse, og siden da har jeg arbejdet freelance i tv-branchen og som projektleder i et influencer management. TV-branchen har lært mig at samarbejde med alle typer mennesker, at tænke hurtigt og være klar til at ændre kurs, når planerne ændrer sig, og tingene går stærkt. Derudover har jeg i tv-branchen udfordret mine kreative evner, tilrettelagt og koordineret optagelser og været med til at udvikle mine egne og andres idéer til tv-programmer i stillingen som tv-udvikler. Som projektleder i influencerbranchen har jeg lært, hvad det vil sige at lede et projekt fra start til slut og have mange bolde i luften. I min fritid elsker jeg at være sammen med min familie og mine venner. Jeg elsker at tage på festivaler, træne crossfit og lære nye færdigheder. Derudover så elsker jeg at stå på snowboard, og så er jeg lidt af en daredevil, hvis jeg selv skulle sige det. Rollen som eventkoordinator hos jer passer perfekt til mig, da jeg er meget struktureret, detaljeorienteret og god til at holde overblik. Det bedste jeg ved er at samarbejde, projektlede og afvikle, og hvis jeg selv skulle sige det, så er jeg en pissegod kollega. Jeg har meget erfaring med at modtage briefs og opfylde kundernes behov, og så har jeg en naturlig måde at kommunikere med folk på. Jeg kan helt sikkert ikke det hele fra dag 1, men jeg elsker at prøve kræfter med nye ting og suge ny viden til mig, så det er jeg slet ikke nervøs for. At blive eventkoordinator hos jer er seriøst mit drømmejob, så jeg håber virkelig, at I har lyst til at invitere mig på en kop kaffe eller en gyngetur, så jeg kan lære jer bedre at kende, og I kan høre meget mere om mig.